Hallo. Det fortæller bare noget om, at det er så lang tid siden, at nu er de endnu mere ligeglade med det. Nå ja, jeg ved godt klar. Ja, og den står i park. Du kan lige slå ryglænden op. Er det det 8 eller noget? Godt, godt. Så tror jeg, at 3 gange på skuldrene. Den er godt måske. 1, 2, 3. 3 slipper og så. Det bliver deroppe, hvor det var. Nogle mennesker bliver mærkelige, ikke? Men det skulle da godt nok. Nå, så bliver det jo i morgen i stedet for. Det er frygteligt fedt, ikke? Var der ikke noget af det der, den der Windows-switch, skulle vi jo. Den er lille, der står der. Det er rigtigt, ja. Det er lidt et problem. Men Ligger den der eller hvad? og så ringer jeg til dig. Ja, så er der helt andet. Jeg skulle færdig i dag. Nu mangler jeg så meget.